Vores situation er den, at vi har lige renoveret et hus, og nu står vi der og skal have noget for vores vinduer. Det jeg gjorde, det var, at jeg gik ind på fluenet.dk. Der udfyldte jeg min navn, adresse og telefonnummer. Og inden for ret kort tid, der hørte jeg fra en af Fluenets medarbejdere, som aflagde os et besøg. Og kunne tage en snak med os om, hvad der var af forskellige løsningsmuligheder hjemme hos os, og hvad der æstetisk ville være pænest. Det, der var rigtig rart, det var, at han tog alle målene. Og de steder, hvor der ikke var standardmål, der kunne de tilpasse dem. Så da de kom og monterede dem, så passede det spot on på samtlige vinduer. Så det forløb super nemt. Og for at det ikke skal være løgn, så er selve opmålingsdelen og dialogdelen om, hvad der fungerer bedst, helt gratis. Det endelige resultat er vi blevet super glade for. Det er både funktionelt og æstetisk rigtig fint.